Hej, jeg hedder Aga Hansen. Jeg arbejder med film- og tv-produktioner. Jeg har blandt andet været med til at producere Raqqa Langui og julekalenderen Nisit Angakguatillu. Jeg synes, det var en rigtig fed idé, og blev rigtig glad for at blive spurgt, om jeg ville være med. Og så synes jeg bare, det er fedt med en fotoudstilling, for det har man ikke set så meget før i Grønland. Nu har jeg primært arbejdet med levende billeder, så det er det, jeg er mest vant til. Men jeg synes, det, der er fascinerende ved sådan stillbilleder, det er, at man har en exceptionelt god chance for at skabe et eller andet rum og noget lys, der er sådan anderledes, end man nødvendigvis lige ser på film og tv. Jeg glæder mig til at se noget grønlandsk, som ikke bare er fjeld og nordlys, for det har vi set før. Det kunne være enormt fedt, hvis der kom nogle billeder fra en utraditionel vinkel, måske noget tæt på, noget kunstnerisk. Husk, du kan sende dit billede ind på isi.nebula.gl, og vi glæder os til at se rigtig mange flotte billeder i Dasiralik i marts 2014.